Hey venner, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er den 31. december. Der er en halv time til, at 2018 er no more. Så hopper vi sgu ind i det nye år, 2019. Vi er på vej ned til Dronning Louises Bro. Det samme som vi gjorde sidste år. Og ligesom sidste år, så var det kun os to derhjemme, der hyggede. Vi lavede mad og hyggede, men vi startede dagen med at tage fitness. Ligesom alle andre, der prøver at forbedre sig selv her, lige op til det nye år. Men vi er selvfølgelig på vej ned til Dronning Louises Bro, fordi det altid er sjovt og ballade og masse fyrværkeri og glade mennesker. Og for sådan som os fotografer, så er det jo rimelig fedt at tage nogle billeder af. Især røgen og alle eksplosionerne eller fyrværkeri og alt det der. Så vi håber lidt på samme stemning, som det var sidste år. Måske endda bedre, det håber vi. Så spændende. 25 minutter, så går det løs. Så 2018. Ikke mere. Okay, vi er allerede ved nærmere søerne, og der er gang i fyrværkeriet. Prøv at se, hvem der er her igen. Woo! Min Martin og Cliff. Godt nytår. Godt nytår.